Velkommen til RoboBraille. Her vil du få en gennemgang af, hvordan du kan få oversat et dokument til syntetisk tale. Start med at åbne din e-mailkonto. Når du har åbnet din e-mailkonto, vælger du ny mail. Vedhæft den fil, du ønsker at få oversat. I tilfældet skriver du tale@robobraille.org. tale@robobraille.org. Du skal ikke gøre andet end at vedhæfte. Du behøver ikke at skrive noget i emnefeltet. Du skal blot trykke send. Kort efter vil du modtage en mail med et link til din mp3-fil. Tryk på linket i filen, og den vil blive afspillet i din standardafspiller. Det er bare så enkelt. Du kan læse mere om vores tjeneste på robobraille.org.